Hej hej, jeg er Benny One. Velkommen tilbage til noget mere Feed the Beast Unleashed sammen med Birchie Boogie. Mm. Vi skal bare direkte i gang med World Eater, World Eater. Nå ja. Det er det. Nå, jeg skal til at lave de der forskellige modules. Jeg skal have lavet en gang med at sige noget. Jeg så lige noget, vi manglede til den der World Leader der. Det var det, jeg var i gang med sidst jo. Jeg skal have en collection module. Den skal jeg have en af. Jeg har lige samlet ressourcerne til det, og jeg er sådan en lille smule. Disintegration module skulle vi have en af. Disintegration og collection? Ja. For gukki snukki. Nå ja, så mens du er i gang med at bygge det, så kan jeg forklare vores kære publikum, hvad det er. Altså hvorfor altså, collection, det er fordi at force field, det laver bare et force field. Det kan lave alle mulige underlige ting. Du kan bruge det til at slå mobs ihjel, eller du kan bruge det til at gøre sådan andre spillere på server ikke kan komme ind i din base, og alle mulige underlige ting og sådan noget. Du kan også bruge den til at lave en world eater ved at putte forskellige mods. Modules. Lige præcis, moduler. Modules, mods, moduler. På dit force field, sådan at det gør forskellige ting. Og det, som det for eksempel kan gøre, det er, at det kan sige, du kan også sådan bruge det i en situation, hvor at du for eksempel, lad os sige, du har en base, og du gerne vil have, at folk sådan ikke laver alle mulige underlige ting. Sådan du ved, ej, prøv at se, jeg satte lige en block of bedrock, eller sådan noget, lige uden for din base, eller et eller andet, ikke? Så kan du også bare sådan bruge den til, for eksempel hvis de sætter noget obsidian eller et eller andet, ikke? Så fjerner force field det bare. Det er, nice. Det er faktisk den, altså jeg ved ikke, hvordan det er tænkt, men det er den funktion, som vi udnytter. Hvor mange speed modules skulle jeg lave? Lige så mange du kan. Stop. Start med at lave 32-64. Jeg starter med 32, så. Okay. Jeg har slet ikke brugt alle de der... Matrix der. Jeg har lavet 32 nu. Fint nok. Det burde være til at starte med fint. Og så skulle vi have scale. Jeg vil have, at du skal vide, at jeg har ikke alle materialerne i hovedet, fordi jeg er vant til bare at gøre det. Ikke? Ja. Du ved, ligesom, hvad er de telefonnummer, de ligger i fingrene? Ikke? Altså, ja, lige præcis. Ja. Hvad scale, hvor mange skal du bruge dem? Også 62? Scale, dem skal du bruge lige så stort, du vil have. Altså, om vi skal lave den en chunk. Tre chunk, tænkte jeg. Jamen, så skal du have mange. Altså, så skal du så, altså du ved... Det kan også for starte med en chunk, hvis der er. 8 plus 7 plus 32 plus 64, og så plus måske 10, 20, 30 stykker eller sådan noget. Mm. Så det er det, jeg siger. Det kommer an på, hvor stor du gerne vil have, World Eateren skal være, ikke? Vi kan bare starte med en lille en, ikke? Jamen, så laver jeg, hvor mange skal jeg lave? Jamen, altså, hvis du gerne vil have 7 plus 8, så er den en chunk bred, ikke? Ja. Jeg har lavet 32 nu i hvert fald. Ja, og så skal du også lige have nogle transition. Måske 10 af dem. Hvor fanden er med dem hen? Translation? Nej, det var ikke den. Jo, du undskyld. Ja. Jamen, jeg siger transition. Jeg mener, prøv lige. Så du ikke lige laver dem forkert, når nu er det faktisk... Translation meget, module, den, eller hvad? Jamen, jeg søger lige selv. Jeg kan se, det kræver umiddelbart scale modules. Ja, så er det dem. Ja, translation. Ja, det er bare fordi, at det er... Ja, det er faktisk, altså, no offense til ham, der har lavet modden. Jeg ved godt, at du er amerikaner, eller kanadier, eller hvad fanden du er. Men faktisk ville det være mere korrekt, hvis det var, at du havde kaldt dem noget andet. Fordi at... nej, sjovt nok, det er den module gør. Den oversætter ikke en skid. Den flytter det. Ja. Og det er ikke translation, det er translocation. Ja, okay. Hvor mange skal vi have dem? 10. 10 stykker? Okay, så er jeg kommet til at lave lidt for mange scale modules. Jamen altså, scale modules, den kan vi jo bare bruge senere, jo. Ja. Til bare at lave den større, ikke? Ja, bare giv til mig, bare giv til mig. Altså, det der er problemet, det er, hvis du for eksempel, okay, hvor mange speed modules skal vi bruge, lige så mange du kan lave? Okay, så, bum, så kan vi så ikke starte med at bygge den, fordi vi skal have sådan lidt af hvert, men så, der er nogle af dem, hvor vi skal have, altså scale modules, dem skal vi ikke have meget mere af end allerhøjst 3 stacks. Ja. Og translation skal vi knap nok ikke engang, måske aldrig nogensinde have mere end 32 af. Og speed modules, dem skal vi have. Er der mere, vi skal have?
Det ser rigtig godt ud, det her. Nu skal jeg lige... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, det bliver sgu... vi kan ikke lave den ned til Bedrock i hvert fald lige nu. Ah, det er okay. Bare, vi skal bare ikke i gang køre, ikke? Jeg har nogle flere... har noget det der wire-piss der, så har jeg... Vi, altså, så længe vi kan få den til at grinde kul og jern, så kan vi jo lave den større. Ja. Shaka, skal vi lige sove? Jeg skal lige lave en stemmerbøj. Skal jeg gå ud i mit hus? Sov i. Ja, gå ud i dit skide hus der, altså. Hvorfor kan jeg ikke... Ja, du ved... Hvorfor kan jeg ikke... Læg dig ned i sengen, ikke? Nej. Nå, læg dig ned i sengen. Det vidste jeg godt. Bare chokolade, ikke? Bare chokolade. Nå, så skal vi lige have en... Rigtig lort, der. Ja. Hvis du lige lukker øjnene, kan du ikke lige bruge al din hjernekraft på at finde ud af, hvor det der... Dick site. Hvor vi skal have det henne? Ja, der bare, kan du ikke lige vælge en nord, syd, øst, vest, lignende retning, nord. Og så bare vælge en chunk, og så bare sige alt, hvad der er i den her chunk, og fremad, det er jeg ligeglad med. Jamen skal vi sige, Skal vi tage den chunk herover og så sige, don't give a shit med det der herovre? Ja. Herovre? Jamen, grunden til, at jeg bad dig om at bruge al din hjernekraft, det var fordi, så tænkte jeg, så kunne du ikke bruge hjernekraft på at genere mig, mens jeg lige der ting. Yes, but... Hvor er der de der henne? Hvad for nogen? Tesseract. I got him. I got it, Apache. My boss, Apache. Kan vi lige sige, at bare lige til at starte med, så laver vi... Nej. Nej. Jeg tager noget. Hvor stor plejer platformen at skulle være, den hvor den står på? 5. Med en radius i alle retninger, det vil sige 6 retninger. Mm-hmm. En 3-4-5 stykker. Nu vil jeg godt lige finde midten af den her chunk her. This is not good. Bare lige et pro-tip, ikke? Der er ikke nogen midte af en chunk. Nej, men du ved sådan... You know what I mean, ikke? I know what you mean. Men så siger de kloge hovederne ud nok, ja, det er der jo, fordi jeg tæller. Ja, men ved du hvad, den dag du placerer en blok i midten af en chunk, ikke, så får du 3.000 milliarder kroner af mig. Fordi... Altså, så skal du modde Minecraft så meget, så du kan ændre på, hvor man kan sætte blocks i hvert fald. Og så, hvis du laver en mod, der kan gøre det, ikke? Ved du hvad? Så er du sgu fortjent i 3.000 milliarder kroner. Det er bare chokolade, ikke? Ja, og det fedeste er, at jeg kan love lige, hvad fanden jeg vil, fordi så længe det ikke er på skrift, så er det gænger på video, ikke? Det er, det er på video, ja, men jeg har ikke sagt hvem. Altså, jeg har jo ikke, altså, der er jo ikke blevet udlået en officiel designkonkurrence. Jamen, ved du hvad, jeg har moddet Minecraft, sådan at man kan se, jeg kan se på det her videodokument, at det udskylder mig, blablabla, ikke? Og sådan noget, den holder ikke en skid i retten, du. Det kan det, når du går, du lærer den ud fra en chunk, så laver du bare forkert, ikke? Alting skal være snorlige og tilrettelagt, ikke? Og bare sådan, ja, bare der. Bare derovre, ikke? Lidt til venstre, ikke? Ja, ja. Bare chokolade, ikke? Nå, så er det... Jeg må bare gætte mig til det her omkring, altså. Jeg troede lige, det var dig, der sådan havde besluttet dig at sætte dig på trappen, og så bare stå heroppe, men det var en gris. En gris? Synes du, at lignende en gris, eller hvad? Lidt. Nå. Altså, du mangler bare et guldsvær, så er den der, ikke? Altså. Åh, for cookie, altså. Nå, der kom en masse pigmen sådan ind i basen. Hej, hello! Hvad er I nået til det, Mester? Jeg kan huske, det var, at vi havde Bente inden og sådan noget. Ja, bare, du må gøre lige, hvad du vil hernede i helvede. Bare lad være med at slå på grisen. Flyt dig. Jeg kan heller ikke flytte. Flyt dig, hestig. Sådan der. Oh,
hvor var det, du sagde Tesseract? Var de i kisten, eller? Ja, de var i kisten til World Eateren. Good. Energy Tesseract. Så de kan ikke lide. Tænker I nok, hvorfor jeg er i gang med fuldstændig smadre alting? Det er fordi, at jeg kan ikke lide ting, så derfor smadrer jeg det hele, ikke? Men det er også derfor, at folk de misforstår had, ikke? Eller racisme eller sådan noget, ikke? Vi smadrer bare ting. Aha. Sådan noget, der så tilfældigvis står folk fra forskellige dele af verden og sådan noget, ikke? Nå, så er det fordi, du ikke kan lide jamaikaner og sådan noget, ikke? Kender typen, eller sådan. Nej, jeg havde bare, du ved, altså jeg vågnede op efter en rus, og så begyndte jeg bare at smadre ting. Yes. Nå, jeg har gået klar herover til at til at smadre ting. Ej, undskyld, ikke til at smadre ting. Til at smadre verden, sorry. Det er til at smadre verden. Bare chokolade, ikke? Det er bare chokolade. Nå, jamen ved du hvad? Så har jeg æren af at navngive vores... Husk nu, at ja, det er en god idé, hvis jeg... Du fortæller mig, hvordan jeg bygger den. Ja. Yeah. For det første, så kan, kan vi lige sige, altså, at det du har gjort... Du skulle bruge al din hjernekapacitet i 3 sekunder, det var fordi, jeg skulle lige nå at gøre det her. Prøv at kigge på den nu, ikke? Yes. World Eater. Du har også så lavet en energy bridge fra det der højeste til MJ. Jeg kan starte med at sige, at der er 10.000 måder, du kan gøre det på. Den nemmeste måde at gøre det på, det er på en eller anden måde. Det her, det er skridt 1. Du skal have en energy tesseract, i hvert fald i den her modpack, som er unleashed. Men altså en eller anden form for strøm. Og det er super smart at bruge tesseract, fordi... At man kan jo også, man kan sige, man kan bruge tesseract til at få nogle steamboller, men... når du kommer så langt fremad, så kan du også bare bruge de der super hybrid solar panels. Yes. Altså, det er bare en eller anden måde at give den noget strøm. Ja. Altså, det er den måde, vi gør det på den her måde, ikke? Altså, vi er blevet meget glade for de her steamboilers der, fordi de bare... Når vi først laver en træfarm, der så laver, charcoal, så er det bare the shit, altså. Du kan se, lige nu har vi vildt meget... Okay. Næste charcoal. Trin er, ved du hvad, så kan vi jo faktisk næsten sætte den på her, et eller andet sted. Fordi det her det er en masse ting, der alligevel kommer ned i en masse ting. Let me look at it. Kunne vi ikke sætte en diamantkiste ud for enden, tænker jeg? Og så nu har vi jo cobblestone og jord, eller sådan sat til. Præcis. Det er jo har vi en diamantkiste? Praktisk. Eller med til den her diamond upgrade? Der er et diamond pipe her, så jeg udnytter situationen og gør sådan her. Har du ikke lavet en diamond upgrade? Diamond upgrade? Du har en... Jo, vil det være, de ligger et eller andet sted... Så du har en... Normal chest to iron chest, og iron to gold upgrade. Nå, men jeg er ikke sikker på, at jeg har lavet en diamond, eller gold to diamond, faktisk. Du har lavet en iron to gold. Men det er billigere, hvis du bare laver en diamond chest, så vidt jeg husker. Ja, det kan de lave. Jeg skal ikke huske, om det er så billigt. Jeg har prøvet at lave nogle beregninger på, hvad der er billigst og sådan noget, og alt afhængig af, hvad for nogle ressourcer du har flest af, så er det faktisk nogle gange billigere at lave dem, hvor du går fra iron til silver. Ja, måske se, hvorfor til... Det er den. Så der skal jeg så have en... Enten en silver chest eller en gold. Har vi en gold chest liggende bare sådan? Nej. Men vi har... havde vi ikke en tom iron chest? Eller var det bare mig? Det kan godt være. Jo, men den, jeg kan ikke huske, om vi brugte den til eller andet. Jeg kan... Ved du hvad, jeg tror faktisk, vi brugte den over der til Horizon. Nå, du har den herover jo, den ene. Og så var der en til, det ved jeg ikke, hvor den... Jo, den satte jeg jo ved siden af her til items, som er vigtige, vi bruger. Ja, kan vi ikke lige blive enige om en ting hernede, bare lige 2 sekunder? Hvor jeg skal bare lige, fordi jeg ved, du er lidt benitten med din base og sådan noget, ikke? Ja. Hvad siger du til, at den kommer til at være enten der, eller der? Jamen, det er bare, det er fint nok. Altså, Tesseracten tænker du på? Ja. Det er helt okay. Der er allerede på Iron Pipe, og så kommer det jo ind i systemet og sådan noget, vi kan jeg tænker også, at trappen skal også laves om på et tidspunkt, fordi den passer ikke så meget ind i stilen med, du ved, high-tech area, og så træer og cobblestone. Yeah, I know. Jeg tænkte også, du talte på det lige før, faktisk, før du begyndte at optage. Okay, så en... For at lave en iron chest, så skal man så have en chest med iron udover, selvfølgelig. Dyk. Jeg ved, vi har en... Du lavede jo latterlig mange chest her forleden... Fuck, gjorde du lavede en helt stack, fordi at jeg skal lave 2 nærkister. Åh, ja, og så tog du det frem, og så, ja, det kan jeg godt huske. Jeg tror, din sjæl er der, og sådan noget. Ja. Skiftet ned altså, med skam. Der er en gold chest lige her, faktisk, for det ikke skal være løgn. Oh, det i samme kiste, hvor du kiggede på de der upgrades. Det siger du bare ikke til mig nu, altså. Jamen, altså, du ved, du har en normal til iron, og du har en
Iron to gold. Men så så du ikke, at der faktisk også var en gold chest. Ja, som, altså en upgrade ting du på, ikke? Altså en gold chest. Ja, okay. Så kommer den iron chest altså lige herind. Yes. Mm-hmm. Så skal vi bare lige have to diamanter på et bord. Nå ja, hvad hedder det? Hvis du lige kommer herhen. Jeg kunne forestille mig sådan nogle små bagateller, som det her var sådan noget, som folk kunne finde på at skrive comments om. Jeg har gjort fuldstændig sådan, som jeg sagde, det virker ikke. De der Tesseracts der, de skal lige sættes sådan, at de umuligt kan gå i baglås. Så hvis du kigger i interfacen, og så åbner for den grønne over til højre. Ja. Energy. Der, hvor du sender den fra, der skal den være på send only. Yes. Altså det er meget logisk, hvis man tænker sig om, men hvis man glemmer det, så kan man godt sådan stå og sige, hvorfor virker det ikke? Hvorfor er der ikke en hest her? Nå, forresten, de her små lorte her, ikke? Det er sådan en spotlow, der hedder det. De er en... Det hedder ikke en rødlænker her i. Hvad hedder det? Det hedder chunkloader. Chunkloader, ja. Den kan du så putte... Hvad hedder det? Enderejs helt vognen ud af, så får du 10 små spotloader. Og spotloader, de låter kun én chunk. Og det er faktisk de der røde streger over det hele lige nu. Mm-hmm. Som jeg så fjerner igen. Ja, og det er faktisk altså det er faktisk så smart, ikke? At hvis du sætter den et eller andet sted, ikke? Så altså den chunk der bliver loaded, ikke? Det er den chunk, hvis du tager sådan 13,5 sydøst og så 1000 til højre. Det er den chunk der bliver loaded, ikke? Er det ikke sådan? Who are you? Ej, det er løgn. Who are you? Tell me my name. Du kan godt huske det der syndrom, jeg har med, at jeg ikke kan finde ud af at smide ting fra mig. Ikke? Du kan godt huske de der kister, du sagde, at du lavede bare sindssygt mange af dem. Jeg har dem lige her i hånden. Det er derfor, du ikke kan finde dem jo. Jeg har haft dem hele tiden. Du er bare sådan hårdt, altså. Du skal bare have alt på dig, altså. Jamen. Nå, de her små saplings, jeg aldrig kommer til at bruge, dem skal give med på mig. Skal på mig. Ham der binde der, han skal bare ikke tage de der kister der. Jeg har lovet for, at han bare keep it on me forever. Altså, jeg er arbejdsskadet. Fordi at det er sådan, hey, hvad hedder det, skal vi ikke lige, det her map, som vi har arbejdet på i en måned, skal vi ikke lige starte helt forfra med en ny modpack? Ikke, det er sådan, altså, no. Når jeg sådan, du ved, sidder og spiller det her, så tænker jeg hele tiden, nå jamen, så kan jeg jo lige putte det i ME-systemet. Nå nej. Du sover derude, ja, jeg kan også lige tænke. Jeg virker ikke noget ME-system nu. Nej, det er sådan, der er vi vores gamle map, jo ikke? Gå nu bare i seng for helvede. Altså. Ja, i seng. Ja, men det var... Du ved, nogle gange, så er det sådan... jeg er jo så naiv, så når jeg tror, at når man trykker på højre musetast på en seng, så gør den det jo selvfølgelig bare, fordi at, du ved, altså, jamen, det er, alle andre funktioner virker, ikke? Men det er sådan... Nej, du skal ikke sådan bare have musen på den. Du skal også være sådan inden for en blok af den, eller sådan... Ja. Et eller andet. Så bare, den er bare... Hvad fanden har vi sgu nu? Nu har vi strømmen. Og nu har jeg sat en diamond, Lasse, og har du sat item test reacten? Det har du da, Bertie. Ja, og den skal så også stå på... Det er så omvendt af strømmen, ikke? Den skal så... Ja. Den, der er i basen, den skal stå på receive only. Ja, den skal kun modtage de ting, der kommer fra den anden, ikke? Ja. Så okay, strømmen skal ud i basen, og tingene skal ind i basen, ikke? Jeg tager bare alt... Fint. Jeg har en bedre idé. Kan jeg bare ikke? Kan jeg ikke bare? Nå ja, det er meget nemmere. Så skal jeg bare forstå det hele med. Nej, det gør jeg ikke. Nå nej, du skal tage begge kister. Yes. Så sæt den siden af den igen. Hvis du kommer med herover, så kan du se den platform, jeg har for at lave til. Hvordan skal jeg have vores mål nu? Haben Sie en der platform gemacht, haben Sie einen? Yes. Ja, Spexu. Spexu. Yes. Yes. Okay, vi kan hjælpe os selv ved at rykke den lidt ned. Lad os lige grave ned til bedrock og se, hvad lag det er på, og se om det er overhovedet flat. Jeg går lige tilbage og reparerer min hammer igen. Okay. You do this. Okay. I'll be right back. Ej, den måde, jeg har lagt den på, ikke? Jeg kom lige til at bygge den måde, jeg har lagt, hvad hedder det, kisterne på. Jeg kom lige til at bygge den omvendt, fordi jeg tænkte, yes, de lå sådan, som jeg har placeret med det. Ah, fuck, de er omvendt. Det der øverste ligger nederst, det der nederst ligger øverst. Yes, nu har du ødelagt det hele. Jo. Jeg har ødelagt hele livet, altså. Kan jeg ikke lige gøre sådan her? Og lige være en hest, og så... Sådan der. Yes! It works! Det virker så fuck, hvor dumt, mand. Men det virker, det er fint. It's okay.
Altså, jeg sidder her og smider ud af røven, så alt er godt for mig, altså. Det er et fordel, at jeg sidder i en fugtig, klam kælder. Der er ikke så varmt hernede. Fugtig, klam kælder. Der er ikke så varmt. Nej, men det er så fugtigt og klamt, ikke? Jo. Nå, hvis jeg lige bruger min hammer til at komme ned i den her steno her, ikke? Steno. Bare lige så vi er okay. Enige i den her platform her, ikke? Den, det er meningen, vi går nord på, ikke? Jo. Yeah. Væk fra basen, ikke? Nej, vi skal pløre igennem basen, du ved. Bare chokolade i. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, den her platform, ikke, den må godt være et ulige antal, fordi der skal stå en... ja, det giver super god mening, hvis du bare laver den ulige antal. Okay. Så skæv i forhold til junken. Det kan du godt overtage. Det kan du godt, daddy. Man kan sige det. Kan du ikke lige, jeg har brug for din spade. Jo. Jeg kan ikke, skulle ikke ringe til Gax lige nu, desværre. Nå, så... ja, så ved jeg sgu. Det er sjovt, fordi at... Gax er en spade, eller... Ja, det er det, jeg sådan hentyder til, ikke? Ej, Gax, hvis du kigger med her, ikke? Jeg fik lige fat i den, så... Gax, hvis du kigger med her, ikke? Jeg kan godt lide dig, du er så stram. Det var godt i går, ikke? Det var også godt for dig i går. Ja. Nej, hvordan kan jeg lave sådan en brain fart? Altså, jeg er noget om det, jeg smider lige en stak. Nu gør den lidt af bøs der. Ja, det er så provo, når den gør det. Og den gør det tit. Hvis der bare er det mindste lag, så er det bare sådan, nå, du vil gerne fjerne 9 stykker på en gang, men ikke fjerne den i midten, som var faktisk for den, du slog på. Det var sådan, lige ned i en canyon. Lige fucking ned i en canyon. Mother ding dong. Det er hvad der sker. Vi skal faktisk til at stoppe. Jeg er Benny One sammen med... Og nu ryger Birchie også ud. Vi ses meget snart. Hej hej.